Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbas min kanal. Velkommen til. Jeg tænker 10 spørgsmål omkring mig. Egoist? Ähm, måske, måske ikke, jeg ved ikke. Men jeg synes, det, det skal da prøves. Og så er jeg færdig med at vaske mine sokker. Jeg fandt så ud af, at der var ikke bare 18, der var 27. Det er en ordentlig omgang. Og jeg har simpelthen været så dum <laughs> og, og, vendt vrangen ud på dem alle sammen. Så det skal jeg lige have vendt om igen. Ja. Yeah. Smart? Nej, jo, det ved jeg ikke. Jeg, jeg tænkte, det var en god idé, når de skulle vaskes. Så det har jeg gjort. Men der, jeg vil bare sige, at der er flere sokker, end, end hvad beregnet var, og, og, og hvad jeg har med ud på et tidspunkt. Så. Så, så, så er vi styr på det. Så er det et yes, videre. Jeg er lidt glad for i dag faktisk, fordi i dag var jeg ude og skyde billeder mm. af <laughs> en rovfugl. Og det var ikke bare en rovfugl, der, der, var, der, der, fløj rundt ude i naturen og sådan noget. Nej, jeg kunne faktisk for en gang skyld komme tæt på. Jeg var faktisk inde og holde fuglen på hånden. Jeg nussede den på brystet. Så det, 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 det er lidt en dag ud over det sædvanlige. Og jeg fik, jeg tror, jeg skudt 300 billeder af den her fugl. Så, så, jeg tror, jeg har billeder nok i hvert fald. Og så, så tænkte jeg, det vil jeg lige dele med jer. Så hvis der kommer en stream omkring sådan en fugl, så, så, og nogle billeder og noget, så ved I hvorfor. Så jeg har simpelthen bare hygget mig. Når man nu kan komme tæt på sådan en fugle, så så, så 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 tager man selvfølgelig chancen, og man skyder alle de billeder, man overhovedet kan. Så nu er jeg bare spændt på at se, hvad for nogen, der er kommet noget godt ud af, hvad for nogen, der er blevet gode og så videre. Jeg havde begge kameraer med derude, men det er slet ikke det, jeg vil snakke om. Det er bare lige for at give jer lidt information, og så snakker jeg, som jeg plejer. Blablabla. Nej, tilbage til det, som det egentlig drejte sig om. Det var de her 10 spørgsmål. Jeg havde også... Jo, jeg havde sådan en anden, jeg gerne vil sige til jer. Jeg har startet på trøjer-serien. Den ser spændende ud. Jeg har sluttet den, der hedder Bad Blood. Og så har jeg sluttet den, der hedder... Hvad var det, den hed? Hvad var den hed? <laughs> hvad den hed? Jeg har lige siddet og set vikingerne. Last Kingdom, der var en. Last Kingdom, den har jeg lige set også. Jeg får lige slut nogle serier, så jeg sådan ligesom kan være op på beatet. Det er bare lige det, jeg har gang i. Nå, til de der 10 spørgsmål, der har jeg kun én ting at sige. Lad os komme i gang. Yeah! Nummer et, der er... <laughs> hvad hedder du? Min navn er Brian Brundal, og jeg har faktisk på et tidspunkt hed Pedersen. Men jeg blev... Jeg, jeg, jeg det. Fordi jeg synes, Brøndal var så unikt. Og jeg fandt ud af, at der var hvis kun 129 danskere, der hed det eller, sådan et eller på et tidspunkt. Og synes, det var helt fa fa fascinerende. Og hver gang, at jeg kom ind i en klasse, ind i en skole, et eller andet sted, hver gang jeg kom på arbejde, en ny arbejdsplads, et eller andet sted, så, så var det Brøndal. Nej, nej, det, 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 kaldte de mig aldrig. De kaldte mig altid Pedersen. Brian Pedersen. Og jeg synes, det var så øv. Så den eneste måde for mig at få, få, det skåret af på det, Peter, der, det var simpelthen at gå ned til præsten, og så betale 600, var det 50 eller 25 kroner, eller sådan noget andet. Så fjernede de mit navn, der hed Pedersen, og så beholdt jeg Brøndal. Og det er jeg faktisk rigtig glad for i dag. Problemet som er så meget det, er, hvis man tager til udlandet, så har man lidt et staveproblem. Du ved, ø. Åh nej, det ved de andre ikke. Fordi sådan et har de jo ikke i deres alfabet. Godt. Spørgsmål nummer to. Hvor bor du? Jeg bor tæt på Hobro. Er det det? Ja, det er det vel. Det er en lille by, der ligger tæt på Hobro. Og der udenfor i dag var jeg henne og kigge på fugle eller rovfugle. Han havde to rovfugle, så det var sådan lidt, der synes jeg jeg var lidt heldig og lige kunne komme ud og så se på dem. Så det var fedt at tage nogle billeder. Og det var rigtig fedt. Så det var det var, det, var, det, var, det var ja. Tæt på bro en lille flække. Det ved jeg ved ikke lige hvad jeg skal sige udover det. Så det der det, der, der holder vi bare til det. nogen, super. Hvor er du fra? Jeg er fra ja, jeg er født og opvokset ned omkring Aarhus, og så jeg så jeg, så jeg, så jeg faktisk flyttede en del. Jeg flyttede en rigtig stor del. I mit liv. Jeg har, tror jeg, 32 adresser i alt, har jeg haft. Hvor jeg bare har tænkt, ja, så flytter vi igen. Og så tænkte jeg, så er jeg nok på tide at få et hus. Sidder i det her hus den dag i dag? Og er nogen glad for mit hus? Eller for det her hus? Eller huset? Jeg er glad for huset. Og det er jeg af den simple årsag, nu skal jeg ikke til at flytte mere. For det det kan jeg godt lide, det synes jeg er fedt. Fordi jeg er ved at være træt af, at jeg skal pakke ned i flyttekasser, ud af flyttekasser, op af flyttekasser, ned i flyttekasser, ud og... og, og... Nej, gider det ikke mere. Slut. Så nu øh, satser satte jeg på, at det her det er min anden eller sidste bopæl. Det kunne være fedt, hvis det var her, jeg skulle slæves fra. Fordi så er det virkelig drømmehuset, jo. Det ved man Man ved ikke, om der kommer sådan et eller andet hundkønsvæsen og ræsen forbi og siger hej hej. Og så hænger man i måsen på hende, og så stikker man jo sydpå, eller nordpå, eller vestover, eller østover, eller hvad ved jeg. Sker der nok et eller andet med, med huset her, så skal det nok sælges, eller hvad ved jeg. Det kan være, at hun er lidt mere fleksibel. Hvem siger også, at jeg har lyst til at flytte fra hende? Så igen, man ved ikke, hvad fremtiden den bringer. Det er det, der er så uhyggeligt med den. om den. Fremtid. Uh -huh. <laughs> Lad os tage nummer 4. Bor du alene? Ja. Ja, det gør jeg. Jeg har ingen dyr. Jeg har ingen kvinde, der bor her. Jeg har, som sagt... <laughs> Hvis der kommer en kvinde forbi, så... Okay. Ja. Nå. <laughs> nok om det. Jeg har ingen dyr. Og min datter bor ikke her. Min datter hun bor på hos sin mor oppe i Aalborg Øst. Og derfor har jeg faktisk bosat mig her, fordi det, det er tæt på motorvej. Det er, altså, det, det er nemt at komme til og fra, og det er nemt at komme op til hende. Det, det tager jeg ikke alverden. Det var noget andet, hvis jeg boede nede i Aarhus, så tog det alligevel en time, 24 minutter, eller et eller andet. Uh, en time, 24 minutter, tror jeg nok, det tager fra Aarhus til Aalborg. Det er alligevel også et stykke tid, hvis det er, der er en kniven situation, eller et eller andet, så synes jeg, jeg er lidt bedre placeret her. Men det var uh, Brut nummer, nummer fem. Har du børn? Ja, ja, det har jeg. Jeg har en datter. Hun er ni år gammel. Det bliver hun her i marts. Jeg har den ene. Jeg regner ikke med, at jeg skal have flere. Det gør jeg sådan set det. Det, det er ikke lige det jeg satser på, fordi jeg personligt ser ikke mig selv som faderlig materiale, sådan rigtig rigtig materiale, hvor man tænker, øh, far mor børn, villa, Volvo Vose og alt det pjat der. der, der nej, nej, det er nok ikke mig. Jeg er nok mere sådan en, en øh, jeg har min datter når jeg har, når, når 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 tiden er og, og vi har det godt når vi er sammen og jeg er glad når jeg sætter hende af igen og det øh, fungerer for os. Det er bare tosset godt. Og jeg ses med min datter, når vi ses, og jeg savner hende, og jeg elsker hende overalt på jorden. Det skal slet ikke forstås på den måde. Det, det, det gør jeg. Det, det. Men jeg skal bare have, jeg, jeg ønsker mig ikke flere. Og jeg er også oppe ved at være oppe i en alder, hvor jeg ikke ønsker mig flere. Hvor jeg tænker, okay, det, det er nok godt nok. Så yes, jeg har børn, og jeg har en. Og det er fedt. Nummer 6. Har du familie? Ja! Jeg har familie, der bor i Aarhus. Der bor min søster nede, og min onkel. Hvad hedder det så? Er det min fætter? Ja, det må det være. Det er min fætter. Han bor dernede, og min, min kusine, hun bor nede omkring Horsens sammen med sin kæreste dernede. Og min far, han bor på Sjælland, hvor han har giftet sig med en kone og øh, fået, øh, fået to børn, bonusbørn. Og en del af masse børnebørn. Ja, det hedder så ikke bonusbørn, fordi han sådan set, altså, han har taget dem til sig, som var det hans egen. Så det, det, det de, de, er jo stort set lige så meget kød og blod, som vi andre er. Og vi er alle sammen glade for hinanden. Så det er lidt en heldig familie, der er blevet støbt der. Yeah. Hvad er min livret? Det er nummer syv. Det er glaseret skinke, og flødekartofler. Eller glaseret skinke med brune kartofler. Det kan jeg godt lide. Og så de brune kartofler, og så lige noget, noget grøn øh, Så det skal ikke være sådan noget tørt noget. Det skal være sovs. Det skal være sovs. Så er det guf. Yes. Det var, det var, øh, det var, ja. det var min livret. Jeg kan faktisk godt, godt lide kold skål. Ja, altså, det er, svært, det, er svært, at sætte fingeren, fordi jeg bare har for mad. Jeg synes, det er svært at sætte fingeren på en specifik ting, fordi jeg er bare så glad for mad. det er bare dejligt. Fod, det kan vi godt lide. Nummer 8. Og det var nummer 8. Har jeg en uddannelse? Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg har ingen uddannelse. Nogle vil sige, at jeg er uddannet som buschauffør, men det er jeg ikke. Jeg har taget buskort. Og, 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 og jeg har forsøgt mig med HG. Tog, til, tog en praktikplads i udlandet i, i Dublin over i Irland. Var der over i 8 måneder. Fik hjem ved og, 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 og tog hjem igen. Så skete der ikke rigtig mere med HG. Jeg fik vist aldrig gjort noget af de der, jeg har ingen idé om, hvornår jeg skulle have været på skolen eller noget som helst. Jeg, jeg fulgte ikke rigtig med, jeg var bare dybt optaget af arbejde, indtil, indtil jeg faktisk var hjemme i julen. Så gik det rigtig op for mig, hvad jeg gik og missede, og hvad jeg savnede, og hvad hud det var, Det var forfærdeligt. Så skulle, jeg, så skulle jeg lige pludselig bare hjem i en ruf Så har jeg prøvet kræfter med VVS-afdelingen, og synes egentlig, det var en, det var en fantastisk det var fantastisk. Altså, jeg ville gerne, det vil jeg gerne. Men så blev vi ramt, af, jeg tror det var økonomikrisen i var det 11 2011. Jeg tror det var der omkring, hvor jeg forsøgte mig med det. Og, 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 og det gør så at jeg mister min øh, praktikplads, som jeg var i gang med og havde gang i og så videre, og han afskider mig. Og så var det ikke øh, så var det ikke muligt for mig at finde en ny praktikplads. Det var, det var der simpelthen. Jeg kunne ikke komme nogen steder hen, og jeg forsøgte, jeg og søgte, jeg og søgte der var ingen steder, der vi havde mig på det tidspunkt. Så jeg fik ikke rigtig gjort mere ud af min VVS-uddannelse, desværre. Så nej, jeg har ingen uddannelse. Det er vel en kort udgave. Ja, yeah. så lad os gå videre til nummer 9. Det er, hvor gammel er du? På nuværende tidspunkt, lige nu her, som vi to vi sidder og snakker, der er jeg 38. Jeg har en fødselsdag, der ligger rundt om hjørnet, og så bliver jeg 39. Det er lidt sjovt, mig og min datter føles nemlig ad. Når hun bliver 39, så bliver jeg... Nej, når hun bliver 9, så bliver jeg 39. Når hun bliver 10, så bliver jeg 40. Når hun bliver 11, så bliver jeg 41. Og så videre, og så videre, og så videre. Det synes jeg faktisk aldrig er sket. det, det synes hun nok ikke. Men jeg synes, det er nemt at huske på, hvor gammel et barn er. Så det er meget, meget heldig ramt, synes jeg selv. Yeah. Så når, når man spørger, hvor gammel er din datter? Åh, oh, hvor gammel er jeg? Ja, Yes, godt, så ved jeg, hvor gammel hun er. <laughs> det synes jeg er meget skægt. Nummer 10. Ja. Jeg har vist nævnt det tidligere, om dengang jeg med, med boet alene. Jeg har ingen kæledyr, men jeg har haft. Jeg har haft rigtig mange kæledyr. Det er faktisk det, spørgsmål 10 går ud på. Spørgsmål 10 lyder så på, har du haft kæledyr? Ja, ja, det har jeg. Jeg har haft rigtig mange kæledyr, synes jeg selv. Det er måske andre, der synes, ej, det er, ingen, bublet, det er ingenting, det der. Det kunne vel meget og, og, det er også okay. Det må man gerne synes. Jeg har haft hund, kat, fugl, kanin, fisk. Så har jeg haft en vandrende pind. <laughs> Undelig nok. Ja, jeg har haft hvad jeg har haft, hvad jeg mere haft? Jo, så jeg har jeg haft leguaner og fire ben. Tror jeg nok, det er ved at være det, men jeg har haft nogle af dem som gen, gen, gengangere. For eksempel hund, den har jeg haft et par gange, og katte har jeg haft et par gange. Kaniner har jeg så ikke haft flere gange end en. Fugle har jeg haft to gange. Jeg har faktisk fundet en fugl, og ud af redden, og så prøvede jeg at redde den, men, men vi fik den ikke fodret ordentligt, og så ved jeg ikke lige, hvad det er, der skete. Jeg tror, det var, jeg tror, det var bakterier, der tog den sidste ende. Jeg ved det ikke helt. Og det er jeg lidt ked af, men der var jeg delen med heller ikke særlig gammel. Så vi skaffede os bur og, og forsøgte at redde det her stærkt lille fuglekræ her. Og det gik så ikke, som det skulle. Så fik jeg en undulat. Jeg fik en undulat, dengang jeg var flyttet fra min far og op til min mor. Så mens jeg boede hos min mor, så havde jeg en undulat. Min søster havde også en undulat. Forfærdelig skraberi. Forfærdelig hissig fugl. Lad være. Lad være med at anskaffe dig sådan en. Det, det, det værd. At... Det er noget forfærdeligt, hvad han Ej, det skal jeg ikke sidde og sige. Hvis du kan lide en undulat, så skal du have en undulat. Hvis du kan lide en papegøje, så skal du have en papegøje. Hvis du kan lide en fugl, så skal du have en fugl. Det er bare... Jeg har bare besluttet mig for, hvis jeg skal have et dyr mere, hvis jeg skal have et kæledyr, så skulle det være en, en hund, og det skulle være en shih tzu. Og det, det, er så langt, jeg er kommet indtil videre, hvis jeg skal have et kæledyr. Men lige nu og her, der, der venter, jeg, jeg, jeg venter stadigvæk med at anskaffe mig sådan et kæledyr, fordi jeg føler ikke pt, at jeg har et grundlag for at skal have en hund, så skulle det være for at, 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 at underholde mig selv og gå ture og sådan noget med den. Og, og, og økonomisk, så skal man også gerne være klar til at have sådan en hund ind. Hvis den lige pludselig skal til dyrlæge eller til et eller andet, så hjælper det ikke noget, at man, man har en hobby, der måske tager alle pengene eller et eller andet stil. Så, så, så er det i hvert fald kun mig, der skal leve af havregryen og ikke også hunden. Det, det er nok bedre at så sige, vi venter lige lidt. Det er en god idé. Nu har jeg snart vendt alle mine sokker om, så skal jeg bare have dem lagt sammen. Det bliver så fedt. Det er da dejligt. Så kommer vi da igennem min liste på 10 spørgsmål. Listen af spørgsmål, den er over. Så nu er det sådan set bare. Tak fordi du så med. Kan du øh, have det rigtig godt? Og holde den nu flyvende. Så øh, kører jeg lige nogle rulletekster, hvis jeg kan finde sådan nogle. Og hvis jeg ikke kan finde sådan nogle, Så, så timelapper vi lige det Eller sådan et eller andet. Mens øh, de der ikke er rulletekster, de kører. Fordi øh, de skal jo stadigvæk ligge sammen. Og der gør jeg sådan her. Og så lige vippe den rundt her ind i der. Put. Sådan der. Og så kan jeg se, så har jeg fået lavet en ordentlig nullerbørge her. Det er jo sådan set derfor, at jeg vender, vender dem på brang. Det er for at undgå <coughs> det her, at ud over det hele. Fordi nye strømper, de giver bare dejlige nullermænd. Det gør de altså. Nogle fine nogen. Rigtig dejlige fine nogen. Godt. Vi er Tak fordi du så med. Hold det nu flyvende. Og hold dig munden. Og have det godt. Hej hej.